Hej så YouTube, og velkommen til noget Minecraft. I dag spiller vi Cockcraft. Det handler om at skyde hinanden med sådan en lig. Sådan en her. Sådan en lig. Kan man skyde med dem? Ja, jeg har fået en. Det er der også en anden, der har. Hvor kan du skyde dem? Hvad? Hvor kan du skyde med en lig? Det er plug-in. Nej, jeg lagger med min mus, mand. Skal du have det? Jeg er gået til en lille. Ja, du er inde på Survival Games. Det vil sige, der kan man købe en og... Fuck nu ej, man. Jeg hader det her. Jeg ligger på en anden sidste plads. Boom! Jeg har fået 3, jubi. Bare ikke godt nok. Fuck nu bøsse, man. Om der med redstone hovedet, han står. Nej, han har bare bugget sig. Hvor var det? Fucking bøsse, man. Nej, jeg kan sgu da ikke bare gå ud af det her. Jeg vil vinde. Fuck nu af, man. Bøssepik. Hvem er du? Jeg vil fucking ikke lide det spil her mere. Nej, det her. Det der, hvor man skal sidde alene. Jeg tror, det Det er hver gang jeg optager det her, så taber jeg, men jeg har kun fået 6 kills. hvor du fraps. Ja, jeg bruger fraps. Ja, jeg fik ham. Oh, I got him, and I got him. Fucking bøsse, Jeg tror, man. der er en anden, der laver mere end dig. Jeg ligger på en tredjeplads. Han gør det. Det er fordi, jeg er så god. Nu tager jeg mig kraftigt med sammen. Og dræber hun der. Det er altid de der med hovederne, der er syges, man. Fordi de har vundet så meget. De har vundet så meget. Prøv lige at se min score, mand. Jeg har kun nokket 10. Fuck, det er klamt. Hvorfor? Jamen, hvad sker der, mand? De hacker jo. Nå, hvordan kan den være så hurtig? Hvorfor hacker de? Det skulle da fucking klart. Jeg tror, du skal gå ud af den her. Hvorfor skal jeg gå ud, når jeg ikke kan? Jeg fik en. Pis! Kraft, dem ikke miste min tredjeplads. Nej, jeg tabte. Jeg tager kraften lige en mere. Jeg tager lige en mere. Jeg tager sgu lige en mere. Jeg skal lige have en mere. Den der. Du har 71 coins. Jeg har ikke. Og jeg hader den her, den taber jeg altid i, uanset hvad, det gør jeg også alligevel, men... den elsker jeg faktisk. Jeg kan høre videoen og se, om de kan høre mig. Det kan de ikke, tror jeg. Så skal jeg godt lade mig snakke. Nej, så må jeg gerne snakke. Halløj, Pexley! Det hører de ikke. Du sætter bare beep ind. Beep! Sådan der. Kom på første. Jeg havde et godt forhold til den her server. Jeg tager altid ind her til. Nej! Nu havde du fingeren. Ja, pænt meget. Du går væk! Pøs, man. Prøv lige, man. Jeg har nakket 4.
Nej, lyd. Det skal være min nye beatbox. Jo, jeg grækker. Jeg fik det der med fantasi. Hvorfor får jeg altid et chok, når der lige kommer sådan en bøsse ud? Ja, det er jo klart, det med ordene er det sværeste. Pis. Den der er mest sindssyge, det er jo dem, der har vundet helt vildt meget. Eller rettere sagt, det er dem, der ikke filmer. Så du sidder og siger, at jeg er dårlig? Jeg sidder og siger, at du ikke har spillet det så meget. Jeg spiller det her en gang hver dag. Jeg spiller det ikke. Nej, det gør ej. Det passer faktisk. Nej, det gør ej. Det passer, at jeg ikke gør det. Ja. Hvorfor kigger jeg ned i jorden? Det gør ikke nogen mening. Hvorfor ramte jeg ikke lige ham? Hvis de ikke kan høre mig, så tror jeg, at alle bare, du snakker med dig selv. Det kan godt lige høre. Hvor er det godt for dig at spille det der spil? Nej, jeg rage quitter. Det er så sindssygt. Ikke kigge ned i jorden. Ja, jeg fik ham kraftedeme. Du ligger på en tredje. Der er ingen, der er bedre end mig. Var det mig? Det var jo ikke mig. Hvorfor går du efter mig? Din bøsse, jeg vidste. Du ligger på femte. Hvorfor har jeg ikke nogen rystning, mand? Hvorfor hader alle mig? Hvem? Fuck. Du er ham der, mand. Det lyder sikkert. Han må bare være. Jeg begynder snart at tude, jeg mener det. Jeg begynder snart at tude. Hvis det ikke fucking bliver fair for mig, det her. Det mærkeligste er, at du bliver ved med at være på femtepladsen. Det kan jeg Og godt ikke lide. længere ned. Det kan jeg godt lide. Nej, Det er det værste af det. hvordan fuck er det? Okay, nu røg vi sådan en plads. Du skal dø. Du er budgetglad. Hvorfor gider jeg ikke, mand? Nej! Nu er jeg knipper din fucking mor i røven, dig der ser den her video her. Så det er kraftedeme din skyld. Du kan også bare lade være med at Nej, jeg lukker den ud. Jeg ser, hvor dårligt taber jeg er. Så knipper jeg dig små, hvis du siger, at jeg er dårlig, mand. Kraftedeme, mand. til alle jer, der kan høre mig, lad være med at kommentere den her video. Jeg knipper jeres mor, mand. Og jeg er gammel nok. Han er 12. Så finder jeg en gang! Nej, jeg hopper kraftedeme ud og går i selvmord. Hvorfor dør jeg ikke, mand? GG, mand. Fucking bøsselort, mand. Jeg skal nok blive bedre på et tidspunkt, jeg lover det. Du laver en video om 20 år, hvor du vinder. Jeg er om 20 år, hvor jeg vinder. Jeg skal vinde om 20 år. Jeg kan slet ikke sige, hvor Der er nogen, de har den der diamond i. Enchanted diamond. okay, prøv at se dig. Jeg har fucking ikke vundet nogen gang. Ingen gang nogen. Ingen gang nogen. Nå, vi ses YouTube. Jeg skal lige frustrere mig selv i Du fred. har fået 81. Glædes. Vi ses. Hej hej.